Og han er jo fuldstændig opslugt af Edvard Munch. Og du ved, vi har jo udvekslet meget erfaringer sammen, du ved, ikke? Og han har jo hjulpet mig meget undervejs der med gode råd og dit og dat, du ved, og kritik og alt muligt, ikke? Ja, vel, ja. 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 Og han, som sagt, er jo helt vild med Edvard Munch, du ved, ikke? Ja. Og har periodisk et maleri, han kalder ikke ly, og ja, noget, ja. Du ved, ikke? Ja. Og jeg bladrer jo i de der kunstbøger med Edvard Munch og synes, altså, hvad fanden er det, der er så genialt her, du ved, det kunne jeg sgu ikke se, vel? Nej. Og så her for nylig, da jeg havde noget fanisering eller noget udstilling over i Silkeborg, ja, så var der lige pludselig den udstilling der, med, hvor de satte jorden op og Edvard Munch sammen på en udstilling derovre, ikke? Ja. Og så ville jeg da ind og se den. Og så kan det da nok være, at jeg fik svaret. Fordi altså at se Munch i virkeligheden, der var der jo ikke tvivl om noget, mand. Det er jo fuldstændig fantastisk, synes jeg. Men det ser du kraftedeme ikke, når billederne ikke er større end et postkort, altså. Det er det. Det gør du ikke. Nej. Du skal ind og se det der penselstrøg, og hvor meget der i og sig er åbent, er lærret, og dit og dat. Der er så mange ting. Stoflige, maleriske ting. Alt muligt. Og, ja, netop, ikke? Ja. Og det får du sgu ikke med på det der frimærker, nej, der er i kunstbøgerne der, ikke? Det gør man ikke. Men så nu er jeg også Munch-fan. Nu er du også blevet Munch-fan. Fantastisk. Ja. Din stil, er det noget, du søger bevidst, eller opstår det bare? Ja, det er jo så det, vi har snakket om. Jo, det er det, vi har snakket om, nemlig. At det opstår, ja, det som opstår, du forklarede ikke, før. Ja. Altså, jeg har jo nogle gange, du ved, forsøgt, og specielt umiddelbart før jeg opgav det hele der tilbage i tiden, ikke? At hvis man vil noget bestemt med det, så bliver det noget lort. Ja. Så bliver det noget lort, ja. Ja. Hvis man altså, tænker. For mig gør det. Ja. Ja. Så skal man jo male, du ved, 100% figurativt og sådan noget. Ja, ja, ja. Så er der ikke så meget at snakke om. Nej. Så skal det bare ligne det skal ligne. Ja, ja. Men hvis du maler ud fra, ja, hvad som helst, ja, så er det svært, ikke? Ja, det er. Og der skal du lade være med at bestemme noget, for så bliver det dårligt. Så bliver det dårligt. Ja. Så du er altså ikke den, der har en skitse, og så nej, overfører nej, man skitse. Det er der nogen, der gør. Ja, det er jo det en kedelig arbejdsmetode. Nok, men den er jo ikke stærk. Man får ikke nogen gaver eller overraskelser. Nej, det er sådan det. En, nej. Man er heller ikke i, nej, det er det. I nuet, kan man sige. Fordi man har jo en fortid i det, det om, man, det man kommer ud af nuet, så er der jo ikke noget. Nej, det handler svært om at være i nuet. Ja. Det er det. Ja, ja, ja. For nogle kunstnere ligger der en hel filosofi bag deres kunst. Vil du betegne dig selv som en spontan maler eller en meget kalkuleret og velovervejet? Det har vi jo også. Det har vi også snakket om. Det, har, ja, det, er, jo, det, er, jo, ja, det er jo det, vi har fået svar på her. Ja, ja. Er det som en musikjam, hvor man bare let go? Ja, det er det jo. Det har vi jo sådan set også, ja, snakket om. Ikke? Og ser, hvad der opstår. Ja, og sådan var det jo også med... altså dengang jeg spillede avantgarde jazz der, ikke? Der udgav man netop et album, der hed Free Jazz, og det var med et maleri af Jackson Pollock, ikke? Ja, ja. Så vi lavede sådan nogle musikstykker dengang, ja, som vi kaldte for Actions. Actions? Efter Jackson Pollocks, ja, billedet. Han, ja, kaldte jo også sit maleri for action, ja, en ting, ikke? Nemlig. Og vores, det var sådan så action music-agtigt, det var ikke? Action music, ja, ja, præcis. Netop. Ja. Og derfor så er det jo sådan set, altså, det var jo ånden over mig dengang, og er det jo så stadigvæk, ja, men nu bare på billedkunstbasis, kan man sige. Ja, ja. Og der er jo meget til fælles med musik og billedkunst. Ja, det er der. Ikke? Det man kan der tale om improvisation, harmoni, komposition, og harmoni, komposition, og, ja, ja, og farveklang, og klang, netop, klang, kontraster, ja, yes, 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 højt og lavt, alt det der, stærkt, ja, og svagt, og, ja, lyst, kold mørkt og varm. Ja, lyst mørkt. Ja. Alt muligt, ja. Og
Og der er der jo inden for synæstesien. Det er jo, står i Wikipedia, synæstesi, det er, at man kobler lyd og form. Eller at den ene sans spejles i den anden, så man kan høre en lyd. Man kan høre en farve. Ja. Og omvendt og på den måde. Jo, men det er også måske derfor, at man i musikken, eller ja, både, i hvert fald i jazzmusikken, har fænomenet blå toner. Blå toner? Ja. Ja. Og der fandtes en meget interessant synæstesi. Det er et sanseindtryks fremkaldende af fornemmelse fra et andet sansområde. Jeg nemlig man kan høre farver og se lyde. Jeg slog op i går på Wikipedia, og der var noget, der hed, man kan også tale om musikalske malerier. Ja. Ikke? Man kan godt sammenligne meget en maleproces med et musikalsk... Der er jo et musikalsk syns der. På malerkunst, ikke? Altså, der er nogen, der er mere musikalske end andre. Sådan noget. Der var en komponist, der var komponist og maler, der hed, hvad hedder han, Mikalojus Konstantinas Ciolinis. Nå. Enten er det Letland eller Litauen. Ja, ham kender jeg ikke. Nej, okay. Han er meget spændende. Hans værker kan ses som udtryk for teorien om synæstesi. Okay. Og han kalder det billedlige sonater. Oh, yeah. Allegro andante. Yeah, yeah. Han anvender den musikalske kompositionsprincipper på malerierne, der associerer med strukturen af musikalske former, såsom sonate, fuga eller præludium. Yeah. Han forenede forskellige motiver fra virkeligheden, forskellige rumlige niveauer og tidspunkter, samt kontrasterende symbolske billeder til et enkelt kompositorisk system, cyklus baseret på dynamikken i rytmen. Ja. I stjernernes sonate Allegro er alle de kompositionelle elementer i maleriet således arrangeret i en kompleks rytme i forskellige variationer. Universet opfattes som en storslået polyfonisk symfoni af sammenflætninger af kosmiske tåger, stjerner og sollys. Et farvernes vidunderlige samspil, rytmernes variationer. Og så videre, så videre. Ja, det skrev jeg af, fordi det skulle inspirere dig. Ja. Malerier opbygget efter musikalske formprincipper. Ja. Men altså, jeg tror nok, det finder sted, uden at jeg tænker over det. Ja, ikke? Men det er noget af det, ja, helt der... Klar. Jeg kan sagtens sammenlige med det der. Det kan man nemlig. Ja, ja. Så det kan jeg godt komme lidt ind på, hvis det er. Ja. Og så vil jeg lige synæstesi. Der var det meget, der har du en navnebror. Jeg jammer lidt nu, jeg laver lidt pjat. Ja. Komponisten Franz Liszt nævnes som, staves ligesom dig, Franz, som eksempel på en, der ser musik med farver. Nej, hvor sjovt. Her er mange flere kunstnere blandt synæstetikere end blandt ikke-synæstetikere. Ja, okay. Altså, de ser simpelthen musik med farver, eller med tal. Ja. Det kommer her. Tidligere blev synæstesi opfattet som psykiske lidelser, men ved hjælp af en scanningteknik kaldet DTI, Diffusion Tensor Imaging, kan man nu konstatere, at forbindelserne mellem hjernens sansområder er mere fremtrædende end ved ikke-synæstetikerne. Sansesammenblanding kan føre til en overudviklet hukommelse. Du ved, der er nogle autister, nogle tal, matematiske signaler, så visualiserer de nogle former, og så husker de det gennem det er helt vildt. Nogle andre ting. Ja. Men der er jeg desværre fuldstændig handicappet. Ja. Min hukommelse er totalt rådigt. Ja. Jo, der er en meget sjovt eksempel på lyd og form på Wikipedia. Der står Bubba og Kiki. Bubba, det er sådan en lidt bobbelagtig sky med violet. Ja. Og Kiki, det er en spidsstjerne i gul. Nå. Og alle mennesker siger rigtigt, at Bubba, det er en blød form, ikke? Jo. Og Kiki, den er spids og hård. Ja. Og det opfatter alle bare ved lyden. Kiki. Nå. Okay, ja. Yeah. Bubba. Ja. Okay, det kan jeg godt se. Det giver nogle former. Man kan se formen på lyden, ikke? Jo. Kender du Maurice Esteve? Nej. Ham skal du se. Han laver noget fantastisk mellem
mellem lyde. Han laver sine egne ord. Ja. Caligula. Nå, ja. Der ikke er fransk ord, men han laver om på. Ja, ja, ja. Og så maler han et maleri, der er Caligula. Nå. Eller okay, ja. Bubi Badu. Ja. Så maler han et Bubi Badu. Nej, hvor sjovt. Billede, der fuldstændig er. Han lever ikke mere. Nej, okay. Jeg har en vidunderlig film, der er lavet af en dansker, som ikke ja. Er offentliggjort. Den skal du få en kopi af. Når det vil jeg være glad for, ja. Meget inspireret ja. Med jazzmusik. Ja, okay. Ja. Hvordan han maler meget intuitivt. Ja. Han levede også i en disciplin, sådan munkeagtig. Ja, okay. Og han ja. Med sit maleri meget indadvendt. Og okay. Meget fin mand. Okay, ja. Nemlig. Så er det ligesom ulmende, glødende farver. Ja. Jeg tænker på William Turner, men han er ikke så glødende. Han er ikke så glødende, han er også sådan, han havde jo mere den rejse fra det figurative til det helt tågede ja, og sådan noget. Nemlig. Ja, nemlig. Men meget interessant. Ja, altså, har du været mere figurativ, end du er nu? Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej. Nej. Det vækster. Ja. Altså, jeg kan ja. Bare for... Ja. Så har jeg stadigvæk min allerførste galleri, ja. Jeg lavede som 13-årig. Ja, det er sgu da godt. Jamen, nu må du se. Men ja. Du kan se, altså, det abstrakte skulle det jo være, men det skulle alligevel også have et eller andet. Så det her, det er en jernbanebro, der bliver ramt af lynet, kan du se jo. Fantastisk. Jamen, det er jo russisk konstruktivisme. Sådan noget lignende. Og det er jo et super godt billede. Og her har Frans, vi, det er jo skide her godt. Har vi et af de sorte huller, du ved, der er så spændende i de ja, tider, du ved. Det er det sorte hul, vi har her. Jamen, ved du hvad? Det er et meget interessant billede. Nå, det er jo rigtig godt. Nå, det synes jeg, det er. Se. Det er sådan et grundbillede. Det er det allerførste oliemaleri, ja. Jeg lavede som 13 år. Det er det simpelthen. Og så kan du se, det har ikke ændret sig så satens meget. Jo, ja. Det er meget interessant udgangspunkt. Ja. Jamen, okay. Jeg tænker på Helge Bertram, billedkunstner og rektor for Kunstakademiet. Hans tidlige billede, det var et udsigt over hustagene i det indre København. Ja, okay. Og det var også meget interessant. Ja. Som hans, men der kan jeg bedre lide dit, må jeg sige. Nå. For han var mere sådan en amatør almindelig billede. Det der er meget interessant. Nå, okay. For det er jo konstruktivisme. Jamen, hvor sjovt. På en super god måde, må jeg nok sige. Ja. Så. Interessant. Det er fra midt i 50'erne, så. Ja, ja. Aha. Så der så det lidt sådan ud her. Ja.